aften alle sammen, og velkommen til endnu en episode af Hyggehjørnet. Fuck, der gik ikke længe før jeg fik sidestik og problemer med at snakke. Men Hyggehjørnet er i hvert fald en serie, jeg har kørende her på RNC, hvor jeg snakker om diverse emner. Aftens emne vil gå på Kronprins Frederik, som kørte over Storebælt her, da Egon hærgede landet. Jeg er så ikke helt sikker på, hvorfor han havde så travlt. Altså, Kronprins Frederik, altså hvorfor han havde travlt, altså... Sgu ikke Egon, den der storm der, altså Egon, det er sgu da kun gamle mennesker, der hedder Egon, det er sådan nogen, der kun kan gå sådan her. Men det kan være, at kronprins Frederik, han sådan var, han havde travlt, fordi han var bange for, at stormen Yvonne måske var på vej. Altså, du ved, vi havde storm Egon, men så kan det være, at Yvonne lige pludselig kommer. Det ville jo ikke være særlig godt, hvis jeg lige pludselig får en orkan, en orkan, der hedder Yvonne i hendes PMS-tid. Hvad giver det os? En regn, der drypper med blod, det er ikke særlig godt, vel? Men så giver det også en perfekt mulighed at synge den der sang. Hvordan er det nu, den er? Nå jo, vi maler nye brødder. Nej, vil du være Christian? No more. Hold kæft! Jeg tror måske, den reelle grund til, at kronprins Frederik havde så meget travlt på, det er jo nok fordi konen derhjemme, ikke? Hun venter jo på manden for starten, de kvinder der, når man kommer for sent hjem for starten. Jeg kan huske, at jeg engang kom for sent hjem fra byen en gang, og min mor hun står der i døren der. Christian, nu skal jeg sætte mig godt nok smadre dig. Det skete aldrig, fordi jeg var aldrig i byen, da jeg var yngre. Jeg havde et virkelig, virkelig trist liv. Altså, hvis min mor, hun var her, og hun så en masse flasker med alkohol, så hun se det som trofæer. Men i hvert fald, jeg kan lige se Marys udtryk for mig, hvis det nu er, at Frederik har travlt, fordi at det er hende, der bliver sur, hvis han kommer sent hjem, så kan jeg lige se hendes ansigt for mig. Hvordan vil du have det, hvis vi ikke så hinanden i hele 2 dage? Ja, hvad så? Hvad har du tænkt dig at gøre, hva'? Du tager jo alligevel ikke at gøre noget. 2 dage gik ind, jeg så hende igen. Men hun kunne fandme godt have fundet en bedre måde at holde pause på, end at stikke mig en flade, så jeg skal vente på, at den her hævelse går væk. Jeg læste også, at de kongelige, de kan faktisk ikke, de kan faktisk... Sagde jeg det rigtigt, eller mumler jeg stadigvæk? Ja, jeg mumler sikkert stadigvæk, jeg er en fucking spasser. Men i hvert fald, de kongelige, de kan ikke blive stillet foran en domstol i Danmark. Det er faktisk vildt. Prøv lige at overveje alle de ting, man kunne gøre, hvis man ikke havde nogen lov at forholde sig til, bare fordi man var kongelig. Altså, hvis det står til St. Michael, så skulle man op og flyve, fordi så var der ikke nogen tyngdekraft at gå efter. Der burde fandme være en lov, at man ikke kunne være så plat som mig. Historien gik jo også international, men i hvert fald halvbrite, som jeg er. I'm half British, mate. Så ved jeg, at derovre, der ville de nok have reageret på en lidt anden måde end resten af verden, som kendte til den her historie. Fordi derovre, der er vejret jo altid lort. De finder altid på et eller andet at sige, at du ved, vejret herovre, det er ikke lige så slemt derovre. Min gode mand, prøv at høre her. Det er jo bare et lille pindestød, de har i Danmark. Hvor fanden der? I sengen, der kalder min kone mig for orkanen. Er det fordi jeres sexliv altid ender i en katastrofe? Lad os se, hvad den danske befolkning har at se til denne... Sagde jeg det rigtigt den her gang? Jeg tror fandme, jeg gjorde det rigtigt for første gang. Lad os se, hvad den danske befolkning har at se til denne hændelse. Oh my god, I can talk! I can speak Danish! Sådan Michael ligger ud med en af hans gode jokes igen. Den lille frække Frederik, som elsker sjov og mekanik, har købt en bil og kører nu, og siger babu, babu, babu. Bobo, brille, jeg kører foran alle. Egon havde en plan med at drukne ham, men det gik i vasken. Det var alt, jeg lige havde for i aften, drenge og piger. Jeg håber, I kunne lide emnet, jeg tog op i Hyggehjørnet her i aften. Hvis I gerne vil have flere episoder af de her, så må I meget gerne kommentere, hvad emne jeg måske skulle tage op næste gang. Og I må selvfølgelig også meget gerne like videoen, så I kan se, at vi skal lave mere af det her. Og selvfølgelig, hvis I ikke er abonneret på kanalen, så må I meget gerne abonnere for at holde jer opdateret. Hvis I eventuelt også har en ven, der skal se det her, jamen, så er I også meget velkommen til at dele videoen med ham, hende, hun, han, den, det, du. Dig. Ja, dig. Hvis du ser den her video, så er jeg glad. Men husk at dele den videre, ligesom det, jeg sagde lige før. Hvad? Her er i hvert fald en fortsat god dag alle sammen. Jeg spyttede lige kameraet. Fuck, det er noget lort det her. Jeg skal lige... Oh my god, I look fabulous. Okay, jeg skal nok gå nu. Hej! Okay, mine damer og herrer, her kommer den næste. Kan vi fange spøgelser? Det var falsk. Undskyld. Hallo, jeg prøver ligesom. Skal vi... Hvad var det?
Og nu op. Kan vi få en spøgelse? Kan vi ikke gå i fængsel? Nej, han skal ikke i fængsel. Han skal få en spøgelse. Oh. Kan vi ikke finde en spøgelse? Ja, kan vi ikke finde en spøgelse? Du skulle have sagt det to gange. Jeg troede, du ville lave den sidste der sent. Oh, okay. Hvor mange skal jeg lave? Du skal lave to og høre. Høre? Nej, og høre. Kan vi ikke fange spøgelser og høre? Høre? Kan vi ikke finde en spøgelse? Høre? Ja, det er nok godt nok. Det er godt nok, det der. Tusind tak.